dialog. Och jag har en fråga till båda er. Vi er første sted hernede i Almedalen, hvor vi overværer en debat omkring CSR og hvordan det udleves i virkeligheden. Ja, socialt ansvar. Nu bevæger vi os videre ned til andre steder i Almedalen, blandt andet ned omkring public service og radio i den forbindelse. Men her er altså et blik omkring, hvad der sker på Almedalen. Det er det globale mødetorv. Det handler om menneskerettigheder og klimaforandringer, uddannelse, vækst, global dialog og social ansvar. Jeg tror bare, jeg går videre. Vi fortsætter lidt ud på hovedgaden igen for at gå videre, men det er altså her, hvor alle medierne også holder til. Vi har Svensk TV4, som bor her, men som sagt går vi lige ned og kigger lidt mere på public service diskussionen på P1 i Sverige. Astrid, hvad er dit første indtryk af Almedalen? Ja, det var lidt til at regne med, men det er bare en lille smule sjovere, og vejret er vildt fedt. Og jeg tror, der er rigtig mange spændende ting, og så måske komme til at snakke med nogen svensker. Det kunne blive sjovt. Hvis vi er heldige, at der er en svensker eller to. Den diskussionen som var tidigare om att nästan var makt, så tror jag att det är ett sätt för politikerna så att säga, men jag har inte så mycket makt. Jag är ju vanlig, precis som du. Jag har bara råkat hamna. Nu er vi så nået til radiodebatten omkring mediernes makt og public service-begreber. Vi ved så ikke helt, hvem det er, der snakker. Men spændende ser det ud. Jag har två till och det andra är maskin. Tyskland spelar ju match ikväll och jag hoppas ju att de går vidare till finalen. Och det här har också upprepats gång på gång av kommentatorerna att det här laget är som en vävnad maskin. Och jag skulle säga gärna ha en tysk espressomaskin för jag tror att den hade fungerat väldigt bra. Men jag ser det här. Vi vil bevæge os længere ned i Almedalen.